Godt, I har fået en opgave og det er den her. Og jeg læser den bare lige igennem for en god ordens skyld, og der er ligesom nogle ting, som er lidt vigtige, at man lige lægger mærke til. Nå, I skal skrive en analyserende artikel. Det er ligesom den første del af det, I skal gøre. Det vil sige, der ligger nogle krav, som I nu ved, hvad er. Af Adam Oehlenschlägers Guldhornene fra 1803. Der skal I have fokus på at analysere digtet med fokus på sproglige virkemidler, altså metaforer og besætninger, hyperbler, altså overdrivelser. Og hvis I ligesom kan finde på andre, må I også gerne det, men det er ligesom ikke et krav. Så skal I indsætte teksten i romantikken, altså i den i den litteraturhistoriske sammenhæng. Herunder finde både, og det er altså vigtigt, det er både, det er ikke kun den ene. I skal finde både universal natur og nationalromantiske tegn i værket. Og I lægger bare lige mærke til, at universal og naturroman, altså skal bare forstås som, at det er det samme. Så I skal ligesom finde tegn på en af dem her, og og et national romantisk tegn også. Derudover så skal I skrive grammatisk korrekt, sprogligt flydende og med en personlig stemme. Det sidste ved I jo så, hvad er nu, forhåbentlig. Derudover så skal I skrive cirka halvanden side, det vil sige, I må ikke komme under eller over med 200 tegn, og en normal side er 2400 enheder eller tegn. Der hører en enkelt tekst til opgaven, den er her, og I har 3 timer til at lave det, og når I skal henvise, så skal I herned til den, der hedder fordigt. Hvis man har nogle spørgsmål til opgaven, så må man meget gerne skrive og spørge mig, men ellers så tænker jeg, at I har fået den forklaret nu.